vil forbyde muskelhunden. Vi vil have et forbud mod muskelhunden. Her blev hunden Nusser i marts måned overfaldt af en muskelhund. Dansk Kennelklub er helt klart positiv over for stramninger i hundeloven. Det kan ikke være meningen, at folk ikke tør lufte deres hund i parken eller på gaden af frygt for, at der kommer sådan noget. Det synes jeg faktisk er en rigtig god idé. Nu vil de ud med dem. De æder mennesker. De dræber dine venner og æder babyer. Se dig om, inden du går udenfor. Rundt om hjørnet står muskelhunden og lurer. Den har dræber gen, dræber på en sting. Hvordan fanden kan man være så blind? Lars Barfod, har du haft muskelhunden? Nej vel, så tror jeg da fanden du er så dum. Og smid et forbud på de stakkels hunde. Er det samme som at vil sende alle indvandrerne ud? Hvis der er få der fejler, skal alle der straffes. De lukker øjnene og ændrer lidt i paragrafen. Statistikker viser antallet af pitbulls er steget voldsomt siden de blev forbudt. Så forbudet er nok ikke det smarteste, medmindre du vil have flere muskelhunde ind for grænserne. Lars Barfod, har du en reel grund til at forbyde cirka 400.000 hunde? Er du bange for dem? Ved du noget om dem? Stamtavle er ikke standard, skriv det ned Lars. Mundkur og snor er da længe fint, men nej nej. Lars vil have dem aflivet, så vi er fri for dem. Fuck befolkningen, Lars ved bedst, for han er jo politiker. Men lille Lars, det er en hund, vi snakker om. Tænk nu på, hvis problemet lå ved ejeren. Hvis du vil have en kamphund, kan du lave en. Måske lære en gravhund og gå efter struben. Men det er en kamphund, den har dræbergen. Nej lille ven, den er præcis hvad du gør den til. Men det kan Lars ikke forstå, så han laver listen over 13 hund. Men der er en fejl i systemet, for statistikker viser, at de hunde der bider mest. Har lille Lars glemt at få med på sin lille list. Og det slutter ikke her, de næste hunde i rækken er familiehundene. Det er cheferne og rådvejeren. Så har du en muskelhund, er det nu du skal gøre noget. Gå imod forbudet fra Lars Barfod. For ellers får de ret, og lortet går igennem. Og så kan vi ikke længe farvel til vores firebenede venner. Så lille Lars, jeg håber du bliver klogere. Jeg håber du vil læse på lektien fremover, inden du gør noget dumt som at lave et forbud over for en bestemt slags hund. Lars Barfod, har du en reel grund til at forbyde cirka 400.000 hunde? Er du bange for dem? Ved du noget om dem? Stamtavle er ikke standard, skriv det ned Lars. Mundkur og snor er da længe fint, men nej nej. Lars vil have dem aflivet, så vi fri for dem. Fuck befolkningen, Lars ved bedst, for han er jo politiker. Lars er politiker, ja det er pinligt. Muligvis snart lidt for mig til at aflive sin hund. Har jeg en smutvej for at lade ham leve? Jamen, så skal han leve. Men siger lovgivningen, at de skal aflives, jamen, så bliver jeg jo nødt til at aflive sin hund. Det er flot, Lars. Giv mig kørekort til min køder. Giv dog bøder til de blødninger, der ikke kan styre deres muskelhund. Og respekter alle de, der kan ved at fjerne forbud. Giv mig kørekort til min køder. Giv dog bøder til de blødninger, der ikke kan styre deres muskelhund. Og respekter alle de, der kan ved at fjerne forbud. Så kan du tykke på den, Lars.